Hej og velkommen til Carswebs video nummer 2. Vi har glædet os utrolig meget til at lave den her video nummer 2, og vi håber, at nogen af jer, der er derude, har set den første video, vi lavede. Og i den video, der forklarer vi lidt om, hvem vi er og hvad Carsweb er. Og i dag, der vil vi gerne snakke om billeder, så det er emnet for i dag. Vi vil gerne snakke om, hvordan forhandlere i dag bruger deres tid og penge på at tage billeder af bilerne. Og vi ved, at mange forhandlere har rigtig meget fokus på det her med at få rigtig gode billeder af bilerne. Og det vi ser ude i mange forhandlere i dag, det er, at de bruger rigtig mange penge på kameraudstyr, lysudstyr og lyssætning generelt. Og alligevel, lige meget hvor mange penge og hvor mange professionelle fotografer man har ude til at sige, at det skal være sådan her, sådan her, sådan her, så får, de fleste forhandlere i sidste ende ikke det billede, de ønsker af bilerne. Og det er jo så derfor, at vi har lavet Carswebs løsning. Men det vi gerne vil snakke om i dag, det er jo betydningen af et godt billede. Og betydningen af et godt billede, det er jo alfa og omega, fordi der er ligesom 3 ting, der omhandler, hvor meget man skal gøre ved en VDP, altså inde på bilens vehicle detail page. Er det ikke rigtigt, Christian? Jo. Og det er de 3 basis ting for at sælge en bil, som vi siger, man skal have fokus på. Ja. Det er prisen, det er billedet, og det er teksten. Og vi siger simpelthen, at du får ikke fuldt ud af at sælge en bil, hvis de 3 ting ikke er optimeret. Så det er simpelthen de 3 ting, der skal have fokus på. Ja, altså det er der, man skal... hvis man ikke har de 3 ting optimeret fuldstændig, så er der ikke rigtig grund til at bruge penge på markedsføring. Fordi hvis de 3 ting ikke er optimeret, så er det 100% sikkert, at mange af ens markedsføringspenge, at de er spildt, fordi de 3 ting ikke er opfyldt. Og det vi plejer at sige til forhandlere, det er, at vi ved, at minimum 80% af alle interesserede bilkøbere i dag, de ser bilerne online. Og vi ved, at cirka de sidste 20%, det er dem, der kommer ud fysisk i forretning og ser bilen første gang. Mange forhandlere bruger mellem 10 til 15.000 bare slag på tasken i gennemsnit på at klargøre en bil. Og hvis man er villig til at bruge de penge på at klargøre en bil, at kunden, når de kommer ud de 20% i butikken, at den står fuldstændig knivskarp, og ligesom man forventer, når man kommer ud som bilkøber. Men når man går online, altså det 80% af køberne er herover, men der bruger man 0 kroner, på billedet, som egentlig er der 80% af dine kunder er. Og det er jo det, der er en gåde for mig og Christian, at der ikke er flere, der har fokus på billedet, fordi billedet er det første kunder ser, og når det er 80% af kunderne, der ser det første gang, så skal der ikke spares penge på det billede, fordi det er det, der afgør, om kunden kommer ud i forretningen i sidste ende. Så det er det, vi siger. Det er et helt nyt blik, som I som forhandler, I skal have fokus på. Det er, at det er så online, det fungerer i dag, så I skal skifte fra jeres fysiske forretning til, at det er nu jeres online forretning, at det er der, I skal have fokus på, og det er billederne. Ja, det er alfa og omega. Og det var lige en kort video om billeder. Ja, tak for at se med. Ja, vi siger tak for den her gang, og husk at gå ind på carsweb.dk og tilmelde jer vores nyhedsbrev. Og vi ses i næste video. Ja, vi gør. Hej. Hej.